Hey! Bjarne! Jeg blev kraftedeme taget af politiet i går for at sove på gågaden. Kæft mig pøs! Hvad gør du så? Jeg sagde jo bare, at jeg lå og sov for at lægge kø til Bonas udsalg, du ved. Nå. Kraftedeme, jo, og så skred de jo bare igen. Skål! Det skulle noget pis. Gå ind på toilettet. Helvede! Kom op med jer! Helvede, så er der morgenmad på sengen! Det er for Havbro batteri. Helvede. Prøv med til det, helvede. Prøv der. Jamen, det skulle da være. Du skulle lige til halv 10, eller sådan noget. Sådan dem. Skål! Hvem fanden har pisset på mine bukser, Bjarne? Har du pisset på mine bukser, Bjarne? Hold op med det der! Hold op! Kom op med dig, Bjarne! Op med dig! Op med dig! Og du ordner nogle pilsner. Ja, for helvede, mand. Det er nogle brug, man tager med nogle steder hen for helvede, da. Hvordan kan du ikke læse her? Kan du ikke læse mig? Jo, men du kan jo ikke læse det alligevel. Ja, det kan Ja, god kan du have. Helvede. Der står, der skal der med morgengymnastik. Morgengymnastik, Per. Det er dig. Morgengymnastik nu. Det er dig, Kom i gang. Det er dig, Per. Kom i gang, Per. Det er dig, Per, for fanden. Ja, det ser godt ud, det der, Per. Det ser rigtig fint ud, der. Det ser godt ud, hva'? Kom op, Per. Nå. Godt. Den op med den lille der. Jo, men jeg kan lige på. Lad dig. Bjarne! Ja? Skal du op med? Nu! Sæt op i det lort der. Sæt op i det der. Hvordan du ved sgu? Nå, så er der avisen. Helvede, din idiot, mand. Det kan man sgu da ikke bruge. Hold nu op, den Den er gratis, den her. For helvede, din idiot. Nej. Ja, den er kraftedeme, mand. Godt glem det. Hvad gør du Godt så? glem det. Du må bruge den her til at spille bowling. Ja, kom i gang. Slap af. Ja. Lige på igen. Hold lige ved læg. Hvor sådan der. Hold lige ved læg. Det er sjovt det der. Det er sjovt det der. Hvad fanden har du gang i? Har du gang i, Bjarne? Har du gang i? Helvede der. Jeg giver dig det fedt med, men jeg dog. Vi kræfter det med hver gang vi er ude. Det var også okay. Du er fint nok, Bjarne. Står du der? Hvad har du gang i? Slap af, Per, for helvede. Og slap af, jeg giver ikke med det. Jeg tror hele tiden. Vi kan aldrig være nogen steder, når I opfører jer. Okay, vent nu, okay. Nå, okay. Jamen, I er okay. I er okay. I er okay. Du var ikke min ven. Hvad? Du er ikke min ven. Jo, han er så, Per. Han er din ven. Bjarne er din ven. Bjarne og dig har været venner, siden I var børn. Blommen siger noget til ham, ja. Ja, okay, min ven. Ja, I er gode venner. Skål. Skål. Lad os så få noget aftensmad i stedet for det pis. Kom så op for helvede. Slap af. Jeg går lige og finde noget der. Ja, find op.